video sammen med Mikkel. Og jeg er sammen med Niklas. Haha. Lige først og fremmest vil jeg gerne lige give et shoutout til Mikkel. Der vil være link i beskrivelsen til ham. Ja. Så det vil jeg jo give til Niklas. Men... Tak. Ja. Det er smukt. Men vi skal spille noget Skywars i dag. Og som I kan se i starten af videoen, har jeg jo fået en intro på. Og den kan vi så takke Mikkel for. Og det har jeg. Så I skal ikke tage noget af det der står heroppe her. Det er bare mig, eller det er bare min server. Og den skal I huske at join. Den vil stå der fremover for evigt. Og altid nu tider det. Haha. Smart Mikkel er rigtig god til det her, ja. Det er mega irritant, hvor hele tiden starter med det der kit. Ja. Jeg faldt helt ned. Gør du? Jeg skal lige herop. Der ligger lidt herop til der lidt guf. Jeg har lavet lidt ligge. Jo. Her, prøv at komme herop. Den her kiste der, prøv at kigge den. Jeg beholdt bare den her power spray boom her. Det er ikke jo. Nå, har du nogle blocks egentlig? Ja. Okay, tak. Men det er fordi, og så kan I også se, at jeg har fået flok nail på. Oh shit. Jeg hjælper dig. Det gik så godt. Klarer du ham? Yes, man. Et halvt HP. Skal du have nogle blocks? Eller nej, skal du have et godt sværd? Ja. Okay, jeg skal det er længe siden, men det skal lige i gang med PvP'en her, mand. What? Jeg ramte faktisk en. Lol. Værst af det hele. Nå, men pas på her. Der er en herhenne. Vi går bare han ramte jeg også. Men som I kan se, så er der kommet thumbnail på, og det er fordi jeg har lært at lave thumbnails. Så dem vil jeg kunne lave fremover. Ja, det går jo mega godt, Niklas. Det gør det da. Oj, Niklas, jeg er low. Hvem er der skyder på mig? Jeg kan lige se det var en... Vi skal lige se, er der sharpness på den der? Nej, det er ikke. Jeg kommer lige hurtigt hernede og hjælper dig. Det er nemlig en lige der. Hvor mange er der egentlig tilbage? Der er 6 players left. Ja, det er rip. Så kom jeg til at smide min pile ud, og så skulle jeg til at samle alting op igen. Dude. Kan man ikke tage jumpet? Jump! Shit. Ej, nej! Han har ikke nogen. Niklas, jeg hoppede ned. Han havde sgu da sharpness 1 på sig. Hvorfor prøver han ikke det? Niklas, jeg kom til at hoppe ned. Ej, gjorde du? Ja. Øv. Skal jeg lige se, om jeg kan finde nogen? Kan du se mig? Ja, de er helt over på den anden side, Niklas. Okay, det er godt nok. Så har jeg tid til at gøre ting og sager. Den ene har ikke noget gear. Det lyder meget fornuftigt. Hvis du egentlig fortsætter lige ud der, så kommer du over til dem. Vi har bare ikke at tage det der loot. Hvor shit det er. Oh shit, der var det! Det var det! Det var herhenne. Ja. Jeg tror bare sådan en lille øl i luften. Det var det easy. Det var det easy game, det der, guys. Ja. Easy. Easy. Du starter bare ind, Niklas. Ja, det gjorde du bare. Men fordi at jeg har fået thumbnails. Er det været? Det er fordi at jeg selv lærte den, det sagde jeg jo. Og så er fordi jeg kom intro, det er fordi jeg har fundet ud af, hvordan man redigerer. Fordi alle mine andre redigeringsprogrammer virker ikke. Og nu har jeg så fået fat i Sony Vegas. Så
Det virker perfekt. Der lå rigtig meget stof der. Hvor fanden er vores nummer 3 henne? Den her nede. Okay, herover. Jeg giver dig lige speed. Tak. Og der er sgu nogen her. De har ikke lige set os. Kom bagfra. Øj. Nej, Niklas, jeg er død. Niklas, der er en til bagved dig. En til, Niklas, to. Jeg fik mange. Der kom bare clean op. Det var hele tiden, når de kommer op. Nej, ja, herovre, der er party herovre, ja. Ja. Shit. Der er en lille... Nå, det er dig. Set. Mange tak for de 56 subscribers. Ja. Jeg synes da ikke, det er lidt vildt, fordi altså, nu ved jeg godt, at jeg har informeret jer om, at jeg har været på ferie. Men alligevel, altså jeg gad stadig at følge med. Shit, jeg fik ikke noget våben der. Har du noget våben? Ja, en diamond sword. Vent lige her. Så får du det her. Prøv at se her. Du får den der og den der. Kan jeg få et, måske et våben? Det er det eneste, jeg har. Tak, det er fint. Lol, hvordan kan jeg rende ham der? Okay, vi laver team til dem. Så kan det være, at de gider team. Og så nakker vi dem. Vi laver den team eller skyde. Har du en eller anden ting? Nej, desværre. Bare lav teamtegn til dem. Og når de kommer hen, så plukker vi dem i ansigtet. Vi skal flække dem. Og de tror faktisk på, at vi er et team. Og jeg skal nok holde øje med dem. Og der er nogen der skyder, pas på. Du kigger den her gang. Okay, så er vi op. Så er vi op. Ja, jeg plejer også altid det her med, at jeg bare sådan kommer, for helvede, nu skal vi bare hoppe. Er det noget svært? Nej. Der var heller ikke noget svært den der. Archie. Oh shit. Skal det ikke bare gå for PvP? Shit. Det gik det meget godt, synes jeg selv. Jeg flækkede lige 2. Det kunne jeg godt høre. Det er bare dig, Niklas her. Hvad? Nå, ja tak. Der kommer en. Prøv lige at se ham der. Han er en buff. Holy shit, man kan bare slet ikke skade ham. What? Har han hack eller sådan noget? Jeg synes ikke, der var noget nok pack eller sådan noget. Ja, men skader han næsten ikke. Jeg døde i hvert fald, men jeg synes bare, det lignede lidt. Ja, men jeg synes også, det kunne godt være. Jeg så det var mig. Nej. Hvorfor hoppede jeg lige? Nej, hvad laver jeg? Hvad skete der lige med ham der? Han faldt bare ned og vuggede op. Skal vi tage en til, og så er det slut? Ja. Okay. Min hånd, den er helt kold. Interessant viden. Bare sådan, oh shit. That was insane. Bro. Hakkebombe. Har du kit eller sådan noget? Der ligger lidt armor der i. Jeg har også lidt armor, hvis her har blik. Jeg har også det armor til dig. Så drop det nå.
Der er, hvis du ikke har et våben, der også ligger, prøv at se de her bukser, der ligger her. Den her. Jeg skal nok tage den her. Hvad laver han? Okay, jeg tror bare, vi skal ind mod midten. Det er ligesom det, jeg sådan kan forstå på det hele. Oj! Nej, Niklas, jeg faldt ud over. Der vil have virkelig et lille lægsfak. Så vi så Niels prioriterer mod dem alle sammen. Og han fik en. Jeg har 5 kills, Han løber stadigvæk. Han fejler ikke jump. Jeg tror lige der skete noget med min skærm der. Der kommer en bagfra, Niklas. Og Niklas fik ham ned. Altså det, jeg synes bare det går fucking godt. Der er en der ned. De er to der fighter. Nej, hvad skete der lige der? Jeg ramte ved siden af vandet. Okay, du skal se min video. Nej, jeg så det godt. Landede du ikke på det der sten? Jo. Jeg ramte bare lige. Joinede du lige en til? Ja. Nå, så tager vi en til. Ej, jeg var vant til det. Men synes, altså virkelig. That was not insane. Okay, hvis du tager dernede, du tager de 2 kills, så tager jeg den der. Så skal du sgu da ikke tage. Okay. Jeg fattede ikke helt, hvad du mente. Men der ligger et diamond-sværd her, jeg har til dig. Jeg har også lidt blocks her. Jeg har faktisk, tror jeg ikke, jeg har spillet det her map så meget. Jeg tror aldrig, jeg har spillet det her map. Jeg har set det før. Ved du godt, at jeg har fået tilbud med, at jeg kan købe Hypixels. Jeg faldt ned over. Her, grib mit til. Okay. Jeg venter bare på, at du er død. Det dør. Men du vinder. Jeg laggede sådan rimelig meget. Nå, Niklas, så takker vi af her. Ja. Hvor er du, min ven? Nej, det er ikke kommet ud af lobbyen. Hvilken sådan lobby her? Party. Wow. Så noget skal du gøre med mig. Nu der er du. Lige bag dig. Jeg er lige bag dig. Her skal vi takke af på. Der må vi takke til hej. Takket hej. Say hej. Nå, hvor du? Der var. Ja. Nå, guys, det var alt for denne gang. Ja. Ja, sammen med Mikkel. Hvor vi spiller Skywars igen. Ja, der vil måske komme noget. Fra nu af vil der komme sådan en struktur over alle scripts-videoerne og sådan noget der. Så måske en gang om sådan en mandagen fra i morgen af, der kommer der scripts-videoer. Jeg ved ikke lige hvad jeg skal lave i morgen, så giv nogle det gælder ikke mig, okay? Nej, det gælder Niklas. Ja, så ellers så vil der komme gameplay hver eneste dag næsten. Med mig. Sammen med Mikkel måske. Nå, men yes, siger